Først vil jeg gerne lige vise de forskellige uniformer her, jeg har. Jeg har min multicam, og den har jeg der sammen med en jakke. Og så har jeg en ekstra uniform, det er så ukrainsk camouflage, men så har jeg så også den her army green, den har jeg også en tilsvarende jakke til som den der. Og så har jeg min civil uniform, hvis man kan kalde det det. Helt neutrale bukser, hvor jeg kan have en fleecejakke til også. Så har jeg min, den bruger jeg under min plate carrier. Den er ret god om sommeren. Så har jeg t-shirt, jeg har kampbælte, og så har jeg min rygsæk. Så har jeg knæbeskytter, sko, bøllehat, og jeg bruger to tasker. Jeg bruger den der, og jeg bruger den derovre. Og de to tasker vil jeg prøve at pakke med alt det udstyr i dag, og så vil jeg lige lægge en video op, så I kan se, hvad det er for noget udstyr, jeg har med, hvis det er 3. verdenskrig kommer.